Så vil jeg bare sige tusind tak til Brian, fordi han altid er veloplagt og kommer og er med til grillfesten og hjælper til med at sætte op og pakke ned. Godmorgen. Klokken er 8:45. Jeg gik i seng i går klokken 12. Det er en halv et, tror jeg. Det er vi tager hjem. Det er tager hjem dag i dag. Så jeg skal pakke min bil og lige have taget en bage, og så skal jeg pakke mit tøj, der ligger her, hister her, og så er jeg stadig ud over stepperen, og så op og hen min datter. Men der er sgu egentlig ikke så meget at sige. Jeg tror, jeg har pakning foran mig, og så er det bare med at sørge for at få det hele med. Jeg har deroppe, og så har jeg dernede. Og så... Så det er ikke så slemt, det kunne have været møgt værre. Men jeg er stadig træt. Jeg vil sige, at nogle gange herovre, den tager så hårdt på en, det gør den sgu godt noget. Det er sådan, der. Man ved jo godt, når man kommer herovre, det er ikke din egen seng, du sover i. Det er ikke de normale omstændigheder, der hedder putte sove. Det ved man jo udmærket godt. Fordi folk, de kommer sent i seng, og man arbejder til langt ud på natten. Og når du alligevel ligger hen og kan høre folk, der er udenfor, og så ikke kan falde i søvn på grund af, at de går ævle kævler, så kan det sgu ikke betale sig at lægge sig herinde, jo, fordi så får du ikke sovet alligevel. Og så lever du ikke bare og brænder af. Energi er, der kunne have været brugt til noget andet i stedet for. Eller tid af. Er det nok mere tid? Hvis du ikke har energien, så er det jo svært at gøre det. Jeg vil forpakke bilen, og så vil jeg gøre mig klar til at tage afsted. Vi ses højst sandsynligt, når jeg henter min datter. Eller ude i bilen. Det ved man ikke lige helt. Og hvis ikke, så ses vi i hvert fald bare i næste video. Ikke også? I skal altid huske at holde jer munden, uanset om vi ses her eller der, eller hvor fanden vi ses henne. Eller om jeg får den lukket derhjemme. Det bliver spændende. Man kan ikke regne med Brian. Inden jeg kører, så får vi lige noget mere at spise. Igen, Holst, det skal lige op med noget nyt at spise. Det er altid godt at have mæt mave på turen, så det får jeg lige, inden jeg kører. Så det er skønt, nu har jeg fået et bad, og jeg har fået pakket bilen, og efter det her måltid, så er det børste biser, og så er det nedover, eller så er det faktisk opad, så er det faktisk op over stepperen. Okay, så Brian han lige ude og børste tænder, og så tænkte jeg, at jeg lige ville give en opdatering, vi har lige spist morgenmad. Som sagt, han er ude og børste gummerne, de skal også, når der lige er ledigt. Nu skal jeg lige sende ham afsted. Jeg sender jo jer med, og så vil jeg bare sige tusind tak til Brian, fordi han altid er veloplagt og kommer og er med til grillfesten og hjælper til med at sætte op og pakke ned. Prøv lige at se her. Der er lige en video her på skærmen. Lige der. Skal jeg hen og se. Bare ligge og slappe af imens. Men tusind tak skal du have, Brian, for at du kommer og hjælper til. Det er jo nærmest at lave en Brian på den her måde her. Nakke kameraet og så sige, at det er det. Det er altid rart, at du kommer fra fredag til søndag, nej mandag, og hjælper til. Det er jo mandag i dag. Nu kan jeg høre, du rasler rundt herude. Hej Brian! Halløjseste! Jeg har bare lige opdateret vloggen med, at vi lige har spist morgenmad, og du har børstet gebisserne. Yes. Og hvad skal du så nu? Jeg skal til at køre op til Nykøbing Sjælland. Yes. Yeah. Skal du have en krammer på video? Hvad kan man tro, jeg skal? Tak fordi du kom. Tak fordi jeg må være her, Holst. Og tak fordi du gad at stand og shit it. Ja. Vi har fest hos Holst, ja. En øl, der bliver holdt. Møder nye folk, ja. Hør de mig, for jeg sagde nemlig. Vi har fest hos Holst, ja. En øl, der bliver holdt. Møder nye folk, Jeg er ved at hente mit barn, det står lige der, og jeg er ved at hente min hund, der lige der, ja. Og så er det bare hjem over. Ned og fat i båden, den anden 15:32, vi skal være på båden. Jeg tror nok, båden den sejler klokken, fanden er det her, 16:30. Så nu er vi dem, der tager hjem over, og skal lige have sagt farvel til AG. Har du sagt farvel? Nej, fyld lommerne af stik. Helvede barn. Jeg magter ikke det. Så er jeg landet hjemme på matriklen her hos mig selv. Hvordan fanden kan den flue overleve det? Det er jo strømme. Den er vel lukket ind i 4-5 dage. Og den har bare ikke fået noget at spise. Det er startet lidt buff. Ej, det var faktisk ikke så meget buff, jeg snakker om. Det var faktisk mere flue. Det var fluen, jeg snakker om. Det er rigtigt, ja. Jeg vil bare gerne lov at sige tusind tak, fordi du har kigget ind på min kanal. Tusind tak, fordi du har fulgt med i den her video. Og tusind tak, fordi at du har abonneret på den her kanal. Hvis du ikke har, så husk lige at trykke på tingene hernede i bunden. Super duper. Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kigger ind. At her er den danske brumbasse. Hold den flyvende. Moin. Zzzz.